Performance management er under forandring. Indtil for nylig anvendte de fleste virksomheder årlige evalueringer til at rangere medarbejdere mod hinanden og til at sætte nye mål. Men denne tilgang viste sig at påvirke medarbejdernes moral og engagement negativt. Flere fremadtænkende virksomheder og HR-ledere indså, at noget måtte ændres. Det resulterede i, hvad der i dag kaldes Continuous Performance Management. En proces, der ikke kun har til formål at forstå virksomhedens medarbejdere, men også at udvikle og engagere dem. I den nye model suppleres de årlige evalueringer af jævnlige follow-ups og møder mellem ledere og medarbejdere, hvilket opmuntrer til meningsfulde samtaler, der holder fokus på mål og præstationer. Disse jævnlige møder gør det muligt for ledelsen at formidle feedback, når det er nødvendigt og aktuelt, og ikke flere måneder senere, hvor det er forældet og irrelevant. Et godt stykke arbejde bliver anerkendt til tiden, og manglende resultater kan hurtigt identificeres og løses, i stedet for at lade problemet fortsætte i månedsvis. Der kan på central vis holdes styr på medarbejdernes målsætning, og disse kan nemt justeres efter behov, f.eks. når eventuelle mål opnås undervejs eller bliver irrelevante. Moderne HR-software understøtter hele processen, og cloud-baserede løsninger giver medarbejdere og ledere mulighed for at tilgå performance-data, selv når de er på farten. Continuous Performance Management er et kraftfuldt værktøj, som er i gang med at forandre måden, de førende organisationer i verden udvikler deres medarbejdere på. Er det også på tide, at I overvejer at implementere Continuous Performance Management i jeres virksomhed?